Diversitet i en bestyrelse øger værdiskabelsen. Samtidig kræver en god bestyrelse de kompetencer, der skal til for at drive en medlemsejet pensionskasse. Derfor har vi gennem flere år arbejdet på at bygge en bestyrelse op, der er kompetent, bredt orienteret, innovativ og fremadtænkende. Derfor glæder det mig utrolig meget, at vi i 2020 har kunnet byde velkommen til ikke mindre end 3 meget professionelle og dygtige bestyrelsesmedlemmer, der er fokuseret på at skabe værdi for jer, den bedst mulige pension, forsikringer, via vores investeringer og medvirke til en bedre verden. Hvad angår det sidste, så er der blevet lagt en strategi. Det er en holistisk strategi, som hviler på at etablere et ansvarligt investeringsunivers. Vi sætter klare grænser for, hvad vi ønsker og ikke ønsker at investere i. Og vi stiller krav, og barren for selskabernes ansvarlighed løftes gennem dialog. På den måde påvirker vi selskabernes adfærd for at fremme FN's verdensmål. De selskaber, som ikke lever op til vores krav, de ekskluderes. Vi har høje ambitioner, når det drejer sig om klima. Vi ønsker at påvirke hele porteføljen i en bæredygtig retning, og vi investerer i de selskaber, der har planer for at omstille sig, og vi ekskluderer de selskaber, der ikke har forberedt sig tilstrækkeligt. Vi deltager i internationale samarbejder om ansvarlig adfærd, og vi har senest sat os for at undersøge mulighederne for at søge optagelse i Net Zero Asset Owners Alliance, som deler vores holistiske tilgang til klima. Investeringernes klimaaftryk er i 2020 igen reduceret med mere end 20%. Uacceptabel klimaadfærd har i årets løb medført eksklusion af ca. 40 emissionstunge selskaber fra investeringsuniverset. I alt blev der i 2020 tilføjet 208 nye selskaber på eksklusionslisten, som nu i alt tæller 276 selskaber. Vi har så få investeringer i kulselskaber tilbage, at det udgør mindre end en promille af de samlede investeringer, og andelen af aktieinvesteringer i olie- og gasudvinding er nede på 0,4% af vores samlede investeringer. Vi har også skruet op for de grønne investeringer, og alene i sidste halvår af 2020 steg vores andel af grønne investeringer i fællesskabet med godt 29%. Vi vil i de kommende år forfine og udbygge vores arbejde med verdensmålene. Og det er jeg stolt af og glad for at være en del af.